Jamen, velkommen til Græmmehusets fjernlager. Vi har her en stor del af Royal Copenhagens fabrikssamling, som er gaven, at Græmmehus har fået. Og den ankommer til os i flyttekasser. Og vores opgave her er at lave en registrering af de genstande, der den måtte indeholde. Estimeret er det 40.000-50.000 genstande. Det faktiske antal kendes ikke. Men det er nok tættere på de 50 end på de 40. Arbejdsgangen er, at vi tager kasserne, som I kan se i baggrunden, ind og tømmer dem, gør genstandene rene, vasker dem af, nummererer dem, fotograferer dem og sidenhen registrerer dem i vores database. Og så pakker vi dem igen og stiller dem ud på lageret, og så vi har styr på, hvor de står henne og hvad de indeholder. Er I færdige med at få de ting, som... Vi har flere lager herovre, men vi har tingene hentet til fly nu i hvert fald, og skal så ligesom igennem nu her. Men vi er ikke helt færdige med... eller vi har det ikke det hele stående her endnu. Nej, men det skulle... Hvor står resten? De står et andet sted her på Fyn? Det står et andet sted her på Fyn, ja. Ikke så langt herfra. Og så tager vi det ind i de portioner, vi ligesom kan håndtere her samtidig, fordi som I godt kan fornemme, så har fyldt rimelig meget op lige i øjeblikket, og det skulle vi helst have ryddet op i herinde så længe, så vi ligesom kan styre, hvor meget der kommer igennem ad gang. I er vel ikke færdige med det, sådan lige de første par måneder? Nej, vi har knap halvanden år tilbage af registreringsprojektet, og så skulle vi gerne være igennem med porcelæn og sten, og keramikdelen af det. Halvandet år? Ja, altså, hvad er det, det hedder? 1. juni 15, mener jeg, det er. Så det er lige knap og vel halvandet år tilbage. Så det regner vi med indtil videre. Så det skal nok blive spændende at komme videre med processen. Det må der blive. Der må jo komme en hel del overraskelser, når I har så meget og så gammel til at tænke. Jo, men det gør der i begge retninger. Vi har rigtig mange fine ting og rigtig mange flotte ting, både på kunsttiden, som er regulære kunstværker og unikaststykker, men også gamle servise dele fra 1700-tallet, 1800-tallet og lignende, hvor man kan se, at det er et rigtig flot stykke håndarbejde, der ligger bagved. Både i formgivning, men også bemaling osv. Så der er lidt af det hele. Alt? Ja, groft sagt alt. Skulle vi prøve at gå tilbage til der, hvor I har jeres frivillige, der står? Ja, men lad os gå ind i området her. Ja, det er her, hvor vi ligesom pakker ud i forbindelse med, at vi får tingene herind. Og ligesom her starter vi med at lukke kasserne op og se, hvad er det, vi har med at gøre. I første omgang så trænger det meste af det som regel til en fugtig klud og bliver tørret af. Det er lidt småsnusket noget af det, og så bliver det ligesom gennemgået her og nummereret, når det er blevet tørret af. Det her er Lin Utzon, som har lavet et stil, og som vi kan se, det bliver sådan en pæn dybblå farve, når det er ligesom tørret af og gjort rent. Lin Utzon. Som har designet det her sted. Er det hende, der lige har været op og udstillet op for kommunen? Lige, det er lidt siden, så vidt jeg husker, men hun har været der. Det er rigtigt. Og hun har lavet mange ting. Hun har lavet mange tekstilting også. Og noget af det her er også sådan noget papir- og tekstilting, der er lavet på det. Hun har lavet det her stil. Vi har nogle stykker, der hun har lavet forskellige andre ting også. Hun er også repræsenteret i samlingen. Så har vi de her figurer. Det ved jeg faktisk ikke lige pt. Hvem er. Det er Herop, ja. Det havde jeg nok lidt en mistanke om. En Henrik Herop-figur. Det har han også pænt skrevet nedenunder, så det er jo til at finde ud af. Nogle stentøjsfigurer, og vi har nogle tallerkener her igen med krabber på, ikke af ældre dato. Og det er så nogle af de ting, som vi siger, det er meget blandet, men det illustrerer meget godt, at det er også en meget skønsom blanding, det vi får ind her. Det er nyere figurer og gamle tallerkener og skål og det hele i en mere eller mindre skøn forvirring.
Vi talte jo lige om, at der er jo ting tilbage lige fra starten. Det var 1775, ja. Det startede. Ja. Og der har I ting fra os? Vi har enkelte, vi har ikke mange, men vi har nogle stykker af primært servicedel, der går tilbage til fabrikkens grundlæggelse af 1775-1780. Og det er jo noget, typisk sådan nogle af de her gamle tallerkener og terriner og sådan nogle ting, som man kan sige, dem, de er spændende på grund af deres alder, kan man sige, og det er noget af det første porcelæn, der er lavet i Danmark. Og det er helt klart noget, der er lavet til adelen, det bedre borgerskab, fordi det har ikke været andre, der har kunne betale det på det tidspunkt. Kongehuset selvfølgelig. Det er noget af det, vi har, men vi har jo hele paletten, kan man sige. Samlingen indebærer jo i virkeligheden fire fabrikker. Det er Binger Grøndahls fabrik, og det er den kongelige porcelænsfabrik, som er den ældste af dem. Og så er det Aluminia, som tilbage i 1800-tallet købte den kongelige porcelænsfabrik. Og så er det porcelænsfabrikken Norden, som blev opkøbt af B&G. Det kan jeg ikke huske, om det er længe siden. Norden laver primært teknisk porcelæn, altså højspændingsisolatorer og den slags ting, Heinz-klokker og sådan nogle ting. Stikkontakt. Ja, altså Norden laver meget teknisk porcelæn, og det har vi en lille smule af nogle af de her højspændingsklokker og isoleringer og sådan noget, men det er ikke ret meget. De er meget sjove, men så er der heller ikke mere af det. Men det er også en del af samlingen. I havde noget i pakket nu for ikke så lang tid siden. Rigtig flot figur. Du tænker på Bodil-figurerne? Ja, lige nok. Ja. Altså, filmprisen Bodil er jo også en porcelænsfigur. Ja. Og den er jo så lavet på fabrikken. Ja. Og som alle andre ting, de har lavet, så er der jo så selvfølgelig lavet nogle ekstra. Og der har været nogen, der er frasorteret, fordi der har været skønhedsfejl på. Og det er blandt andet så nogen, som vi også har dels nogle ekstra, og de er frasorteret, som vi har i samlingen. Og det er jo en figur, som man kan sige, den er kendt, men det for mange i Danmark, men den har jo aldrig været i normal handel i den forstand. Nej, det har den ikke. Jeg ved ikke engang, om man kan købe den, om der er nogen, der har solgt deres, det skal jeg ikke kunne sige, men den er jo udgivet i et meget begrænset oplag i hvert fald. Ikke? Så det er jo så... Vi har den stående nu, og I kan bruge den til udstilling. Vi har den stående nu, som, eller har eksemplarer af den, som en af de figurer, der fabrikken også har lavet, eller fabrikkerne også har lavet. Nu alle de der ting, som I nu sætter på lager her, når I så skal lave en udstilling, eller andre skal, ja. Så skal det jo hentes hernede, ja. Og så køre til Kommerhus eller andre steder. Ja, det er rigtigt. Hvordan er processen i det? Jamen, den er sådan set ikke så meget anderledes end alle andre steder. Det drejer sig om, at man finder ud af, hvad man skal bruge. Altså, vi har jo registreret alt i vores database med beskrivelser og billeder. Og når man så ved, at man skal bruge de her 10 eller 50 genstande, man skal have, så har man samtidig også fundet ud af, hvor de står henne på vores lager. Og jamen, så går man ud og henter dem ud, pakker dem til transport. Der er nogle formalier med, hvis de skal lånes ud til andre sider af forsikringer og sådan nogle ting. Men i forhold til vores egen udstilling, så skal de jo simpelthen pakkes til transport, og vi skal her have gjort opmærksom på i vores registrering, hvor de nu står hen. Og så skal det sådan set bare stilles ind. Det er ikke specielt kompliceret. Det tager bare noget tid, hvis man har mange genstande. Ja. Men det er jo sådan noget, man kan forvente. Altså, man skifter en udstilling, kommer hus, ja. Og så er der en ny undervejs. Ja. Der er der jo noget at tage hernede. Det må man sige, ja. Der er helt sikkert en hel del, som... som giver mulighed for at lave alle mulige udstillinger. Og det er så Lise og Pia, der har frit spil på alle hylder, han har sagt, og ligesom har mulighed for at få de idéer, de synes, de vil bygge sammen med udstillinger, både fra den gamle Grimmerhus-samling og den nu tilkommende samling, og hvad de ellers måtte have af idéer. Har du sådan lige i hovedet nu noget rigtig spændende, som du ved måske, man... Ja, det var halvandet år, inden man åbner den første rigtige udstilling.
på kommunen. Det er noget med, at man siger, der har vi lige det der, og det er noget af det der fra 1775. Jeg har ikke noget af det helt gamle stående her lige i øjeblikket, men jeg vil sige, at der vil sikkert være, der kan meget vel være sådan en som den her terrin eller lågskål, der står her med krabben på, kunne godt være en af dem, der gik hen og kom i udstilling. Er det den, der står lige over? Ja, altså den er ikke så gammel, den er formentlig, nu skal jeg lige kigge det efter, men formentlig er den omkring 1900-tallet. Med mindre det er en nyere udgave. Jeg tror faktisk, det er en nyere udgave, den her. Men den her model, den findes omkring 1900-tallet også. Og nogle af de her ting, det her fad er også sådan en kandidat, som man kan sige, sådan en gammel blomstermalet fad. Men igen, det kommer meget an på, hvad emnet skal være, hvordan skal det bygges op. Hvad bestemmer Pia og Lise sig for, hvad der skal være for en udstilling? De har lidt det luksusproblem, at vi har mange flere genstande, end det vi har plads til at udstille, kan man sige. Så det kommer meget an på, hvordan man lægger, eller hvilken vinkel man vil lægge på en udstilling, i form af, er det en bestemt kunstner, man går ind og tager op, eller er det en bestemt kunstnergruppe, eller en periode, eller på tværs af det hele, eller hvordan man gør. Så der er sådan set muligheder for alt, hvad de kunne få lyst til, så skal vi nok finde nogle ting til dem og sætte i sammen. Det vil jo så sige, at nu ved man jo her forløbet, at der er så mange, så I kan lave skiftende udstillinger hele året på kommunen. Ja, det kunne man godt, men der er jo en del arbejde i at lave nye udstillinger. Både med, som du selv gør inde på, transporten fra magasinet og udtagning og nedpakning igen, men også med at lave oplæg og udstillingskataloger osv. Og selvfølgelig vil man kunne skifte ud ret tit. Genstandene har man til det, men det skal også laves ordentligt. Ellers er der ikke så meget skæg ved det. Og det vil sige, jeg tror ikke, at udstillingshyppigheden bliver hyppigere, end den har været i forvejen på Grimmerhus. Men vi vil måske ikke skulle ud og låne så mange ting, som man ellers har været skulle, i hvert fald ikke i første gang. Ja, i hvert fald nogen, men der vil også være ting, hvor vi kan sige, vi går ind og låner ting hjem og supplerer op hos private og andre museer. Og sådan noget. Hvis man har en givet kunstner for eksempel, så kan det være, at vi har 10-15 styk af han eller hendes værker i samlingen, og hvor vi så vil sige, at vi skal låne 20 mere, og det gør vi så hos forskellige andre museer, hos private og så videre. Så den mulighed står jo altid åben. Men der er så ingen tvivl om, at det her, det vil jo blive utroligt attraktivt for hele verden, må man næsten sige. Det håber vi da stærkt på. Det er håb. For at komme op og komme ud og se en udstilling. Det håber vi da på. Det er da meningen i hvert fald, at vi gerne skulle være trækplaster til nogle turister og alle andre interesserede, og det er jeg også ret sikker på, at det nok skal blive, når nu vi får åbnet det nye museum og får opbygget en udstilling, så skal der nok komme nogen at se på den, det er jeg ikke i tvivl om. Ja, men vi glæder os da til at følge, og det er nok ikke sidste gang, vi træder indenfor hernede for at se, om der er noget spændende, der er dukket op. Det kunne jo godt undervejs være noget inden. Det, så åbner, det, eller I åbner om halvandet år. Det er jeg sikker på. Altså, der dukker jo regelmæssigt noget op, og for at vi ligesom kan nå igennem mængden, så bliver de jo ikke stående her længe. Så man kan sige, at der skal helst ikke stå her meget mere end 3-4 dage, 5 dage, så skulle vi gerne være kørt igennem processen her. Og det er simpelthen et spørgsmål om at kunne lade sig gøre. Men vi kan lave den aftale, vi kigger ind en anden dag også. Det gør I bare. Så held og lykke. Jo, tak.